Ja. Ja, men det, altså, det ved jeg, har jeg hørt fra andre folk. Ja, det bliver meget mere rundt. Okay. Lad os bare starte med formen til langkørt. Men det er også jeg kan starte sådan her. Det er ikke så tit, jeg mærker den med sådan altså sådan ude. Ja. Det prøver op anden gang. Det er ligesom i Silumtower. Det er det ene vej. Jeg tror helt ærligt, at det er synd, hvor jeg havde lidt optur. Det var, at det der er lidt jeg ideen, også at man skal havde tænke på, at at jeg man skulle lave de der løb efter cyklen. Ja. Jeg ved jo godt, men for eksempel så noget af det, mig og Jens vil begynde at arbejde lidt på, det er faktisk, Det er Martin, der har lavet sådan noget. Det er før i tiden, det altså, gør så det. vi må få flere kundemarkeder, ikke? Ja. Jeg vil gerne køre lidt. Det har jo men det andet, jeg kunne mærke, det var også det, jeg sagde til dig, at selvom jeg var træt, så var det ligesom om, at jeg kunne blive ved med at holde den der idé med det, der er bare... Ja, så jeg følte, du ligger den der... Så snart jeg kører til siden, så kan du se frem. Det er dejligt. Så det er lidt længere afstand. Det var mere, det Martin laver sin egen og så er der 3 læg for det. Ja, det var sådan noget. Den her vej. Tak for det, så det er allerede. Mig var bare lidt sådan noget, så de lavede bomber, eller de bomber, så lavede nok til sådan her. Det kommer det fra Martin, havde ikke fået det videre. Så står de bare og laver form, så vores bomber forkert. Så var det nærmest ikke helt på Så lige pludselig går jeg til sådan, hvad er der en bomsavn op, ligger alle på laveren, eller noget. Så jeg var det er meningen, mand. Det er en gang til, det var